Gud Helligånd, du som kender os og ved, hvad vi har brug for, vi beder dig, at du vil komme til hver eneste af os nu med dit ord, med din nåde, at du vil åbne vores hjerter for ordet og åbne ordet for vores hjerter, så vi ser med vores hjerters øjne, hvem du er, hvem vi er, og at vi finder hvilen hos dig. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Matthæus. De 11 disciple gik til Galilea, til det bjerg, hvor Jesus havde sat dem stævne. Og da de så ham, tilbad de ham, men nogen tvivlede. Og Jesus kom hen og talte til dem og sagde, mig er givet al magt i himlen og på jorden. Gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, i det I døber dem i Faderens og Sønnens og Helligåndens navn, og i det I lærer dem at holde alt det, som jeg har befalet jer, og se jer med jer alle dage ind til verdens ende. Amen. Trinitatis søndag hedder dagen i dag. Det er det samme ord, som vi har i treenighed. Og hvad betyder det? Det betyder, at Gud er tre og samtidig en. Og her har man henvist til dagens tekst og mange andre steder i Bibelen. Selve ordet treenighed, det står der ikke i Bibelen. Men det kommer til udtryk, for eksempel i de ord, som vi lige har lyttet til for lidt siden. Gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, i det I døber dem i Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Vi skal lægge mærke til, at der står Faderens og Sønnens og Helligåndens navn i ental, ikke som man skulle forvente det, navne. Det fortælles om Augustin, en af kirkefædrene, der levede i 300-tallet, at han gik nede ved Middelhavets kyst og spekulerede over dette. Han kunne ikke få det ind i sit hoved, og han ville forstå det. Så mødte han en lille dreng, der legede ved stranden. Drengen var ved at grave et stort hul i sandet. Hvad skal du med det hul? Spurgte Augustin. Og drengen svarede, at han ville have Middelhavet ind i hullet. Og så tænkte Augustin, det store hav ind i det lille hul. Den evige Gud ind i en lille menneskehjerne. Ja, selvom man ikke kan forstå det med hjernen, så kan man alligevel tro det med hjertet. Pinsen, som vi lige har fejret for en uge siden, er afslutningen på de tre store højtider i kirkeåret. Og derfor falder denne søndag, Trinitatis søndag, også efter jul, påske og pinse. Her hører vi om de mest afgørende begivenheder, der er sket i verden. Man har sammenlignet kirkeåret med en redningsaktion ved en gidseltagning, hvor terrorister har besat en bygning eller et fly og taget alle, der var i bygningen eller flyet, som gidsler. Redningsaktionen ved en sådan gidseltagning vil da normalt bestå i, at der bliver sendt specialtrænede soldater eller politi ind i bygningen eller flyet for at befri gidslerne. Kirkeårets højtider, jul, påske, himmelfart og pinse, kan sammenlignes med en sådan redningsaktion. I julen sendte Gud sin søn ned i vores verden for at frelse os fra synden og dødens og djævelens fangenskab. Han kom ikke bare med gode råd om, at hvad vi skulle gøre,
Nej, han kom selv ned til os. Han blev en af os. Og i påsken sejrede Jesus ved sin lidelse, død og opstandelse over vores fjender, over synden, døden og djævlen, og åbnede en vej ud af fangenskabet. Det er fuldbragt, sagde Jesus, inden han døde. Men døden var ikke det sidste. Jesus opstod igen fra de døde. Jesus, mørkets fyrste band, frihed jeg ved Jesus ejer, åben har jeg himlen fundet, Jesus vandt, og jeg har vundet. Og efter sin sejr sidder Jesus ved sin himmelfart ved faderens højre hånd. Pinsedag sendte Gud Helligånden til sine disciple for at udruste dem til at få fangerne ud af syndens og dødens fangenskab, ud i den frihed, Jesus har købt til os, da han fuldbragte frelsen og opstod fra de døde. Jesus sagde, jeg så Satan falde ned fra himlen som et lyn. Jesus vil, at det skal forkyndes i hele verden, at han har sejret og betalt for vores synder på korset, at døden og alt det onde er besejret, og en dag kommer Jesus igen for at oprette et rige, hvor alle, der tror på ham, skal være med. Et rige, hvor der skal være en usigelig kærlighed, glæde og fred. Jesus vil, at alle mennesker skal være med i hans rige, når han kommer igen for at dømme levende og døde. Men han tvinger ingen til at komme med i hans rige. Den, der ikke tror på ham, kommer heller ikke med i hans rige. Det må siges klart og tydeligt. For sådan er det. Hvis vi igen tænker på det her billede med redningsaktionen, så svarer det jo til, at nogen af fangerne ikke vil med ud i friheden, ikke vil lade sig frelse. Det bliver inde i bygningen eller flyet. Mig er givet al magt i himlen og på jorden. Gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, i det I døber dem i faderens og søndens og Helligåndens navn. Vi vil stanse lidt ved de ord, mig er givet al magt. Hvad betyder det? En svensk teolog, der hedder Hugo Odeberg, han siger, at det på ingen måde er tale om magt i verslig betydning for Jesus og hans disciple. Og han henviser til Jesu ord til Pilatus, hvor Jesus siger, mit rige er ikke af denne verden. Sådan er den magt, Jesus taler om, heller ikke af denne verden. Og dog siges det utrykkeligt, siger Odeberg, at Jesus har al magt både i himlen og på jorden. Men denne magt, denne myndighed, må ikke plettes af nogen menneskelig magttanke, siger Odeberg også. Jesu magt er helt igennem kærlighedens magt, har kærligheden som fortegn. Den er helt igennem ren og retfærdig og kærlig. For Gud er lys, og der er intet mørke i ham. Jesus brugte aldrig magten til egen fordel, men altid til andres fordel. Til at hjælpe, til at frelse, ikke sig selv. Han brugte sin magt til at helbrede, til at mætte de sultne, til at opvække døde og til at frelse. Lige modsat er det i denne verden, hvor magten og dem, der har stor magt, ofte bruger den til egen fordel. Og det gælder jo i alle sammenhænge i samfundslivet, og da især i politik. At det er svært for et menneske at have meget magt, uden at
misbruge magten. Men Jesu magt er anderledes. Jesu magt er kærlighedens magt. Allertydeligst ser vi det på korset. Nissen siger i et andagtsstykke over ordene, andre har han frelst, sig selv kan han ikke frelse. Der siger han, det var vigtigere for ham at frelse dig, end at frelse sig selv. Det var vigtigere for ham at frelse dig, end at frelse sig selv. Derfor frelste Jesus ikke sig selv på korset. Da han blev spødt, da han blev hånet og opfordret til at gøre det for at vise sin magt. Men Jesu magt er kærlighedens magt. Gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, i det I døber dem i Faderens og Sønnens og Helligåndens navn, og i det I lærer dem at holde alt det, som jeg har befalet jer. Den norske missionær Asbjørn Aavik, som nogen måske har læst nogle bøger af, og som, ja, det kan også være nogen, der har mødt ham. Han døde som en gammel mand for en del år siden. Men han er navnet, der sikkert kendt. Han har skrevet en lille bog med titlen De venter. Sådan en letlæst bog. Og dog. Asbjørn Aavik understreger til indledning, at mission handler om noget mere end interesse. Og han siger, her er en, som dør for andre. Og bare interesse ville ikke drive et menneske i døden. Og så bruger Aavik et billede med en mor, der leder efter sit barn, der er blevet væk. Og jeg tænker, at de fleste mødre her har oplevet noget af det samme på et eller andet tidspunkt. Det, at deres barn blev væk, og angsten og bekymringen og alt, hvad der fulgte indtil barnet blev fundet igen. Asbjørn Aavik taler om missionssindet som en uro. Og det kan godt komme bag på nogen. Det kom lidt bag på mig. Han siger noget, at der er både en hvile og en fred i kristenlivet. Og her henviser han til Jesu ord i Matthæus 11:28. Kom til mig, alle I, som slider jer trætte og bærer tunge byrder, og jeg vil give jer hvile. Men også en uro, og han nævner lignelsen om den fortabte søn, hvor han siger, i 15. kapitel i Lukas evangeliet, har Jesus tegnet et underligt billede af sin far i himlen. Og dette faderbillede er en far i uro og spejdende, ventende angst. Da sønnen endnu var langt borte, så hans far ham. Det synes jeg fortæller, at helt fra den dag sønnen gik, har far uafbrudt spejdet ud efter den vej sønnen gik. Spejdet og ventet, siger Asbjørn Aavik. Og så bruger han et billede om missionssindet, som jeg også vil citere. Det var en kunstner, som stod foran en grov tilhugget stenklods. Det var en billedhugger. Han stod i sit atelier alene, siger Aavik. Foran denne her grov tilhuggede stenblok. Og han stod der og græd. Hans bedste ven kommer ind. Men hvorfor står du her og græder? Jeg ser englen, svarede kunstneren. Vennen så bare en grov tilhugget stenblok. Han, som var kunstner, så englen, og han huggede den fri, siger Aavik. Og så nævner han mennesker, som vi kan møde, og som vi måske let kommer til at dømme på grund af det liv, de lever. Ser du englen? Spørger Aavik. Hvordan får jeg dette sind, spørger han også. Han siger, engang troede jeg, at dette sind, missionssindet, fik jeg på Galileabjerget, der hvor Jesus gav missionsbefalingen. På det bjerg, hvor han råber alle kristne op. Nu ved jeg, fortsætter han,
at jeg får, at dette sind får jeg på et andet bjerg, på Golgata, der på knæ ved det kors, som bærer min lidende brudgom. Han siger også, at missionssindet får jeg ved at leve i det fortrolige samfundsliv med Jesus. Aavik siger, at hedningen er bundet i sin egen religion. Kristendommen løser. De hedenske religioner bare binder. Og han viser det med en række eksempler. Og jeg sagde, at det var en letlæst bog, og de ord vil jeg alligevel modificere lidt eller meget, fordi det er ikke sådan romantiske forestillinger, man får om hedninger og missionærlivet. Det er bestemt ikke hyggelæsning, og det er faktisk til tider en meget barsk bog at læse. For den handler om hedningernes bundethed til forfærdelige ting. Titlen på bogen, som jeg har citeret lidt fra her, De venter, den skyldes, at Asbjørn Aavik engang har set et billede, hvor der står nogle hedninger og spejder ud over havet og venter på, at der skal komme nogen med evangeliet. Men, siger Aavik, det er ikke sådan, hedningerne venter. Han siger, de venter ingen over havene, derfor spejder de ikke. Hedningens nød er dette, at han ingen nød kender. At han ikke råber, er netop råbet. Hedning, siger Aavik også et sted i bogen, det er at være i landet langt borte og ikke vide om faderhuset. Det var den yngste søns redning, da han kom til sig selv. Han havde minderne med og fandt vejen tilbage. Og det kan vi jo tænke, det med at have minderne, det har vi også i vort folk, selvom der er mange ting, som går den helt forkerte vej, så findes stadigvæk nogle minder i vores folk. Der findes en oplæring af børn og unge stadigvæk, selvom det som sagt går den forkerte vej. Så må vi være taknemmelige for de minder, som fik den fortabte søn til at vende hjem. De minder om faderhuset. Og i det, I lærer dem at holde alt det, som jeg har befalet jer. Vi skal holde det, Jesus har befalet, det som han har lært os. Som en sagde, vi skal holde fast ved det. For det er ikke sådan, at vi efterhånden bliver så dygtige, at nu har vi lært det. Nu kan vi klare os selv. Nu behøver vi ikke gå i kirke mere. Ja, nu kan vi undvære Jesus. Nej, det er snarere tværtimod. Ældre kristne kan fortælle os, at de får mere og mere brug for Jesus. Selvom de måske har gået trofast i kirke eller til møde, eller begge dele hele deres liv, så må de stadig hen i kirken hver søndag. Ikke for at høre noget nyt og spændende, men for at det gamle evangelium skal blive nyt igen og overraskende eller spændende. De må heller høre, at Jesu, hans søns blod, renser os fra al synd. Og se jer med jer alle dage ind til verdens ende. Der er en, der har peget på disse ord som en hjælp til den, der kan få den tanke, at det er for sent for mig. At jeg har forspildt den sidste chance. At jeg har misbrugt Guds nåde, og nu er der ikke flere muligheder. Den, der kæmper med disse tanker og mener, at Gud ikke kan tilgive, skal lægge mærke til disse ord fra klagesangene. Herrens troskab er ikke hørt op. Hans barmhjertighed er ikke forbi. Den er ny hver morgen. Og apostlen siger, derfor kan han også helt og fuldt frelse dem, som kommer til Gud ved ham, fordi han altid lever og vil gå i forbøn for dem.
Jesus lever. Han, som er stærkere end alle onde magter, stærkere end djævlen, synden og døden. Han, som har betalt for alle dine synder med sit liv og sejret over døden, og som nu er ved Faderens højre hånd for os nu. Profeten siger, jeg bor i det høje og hellige, og hos den, der er knust, hvis ånd er nedbøjet, for at opleve den nedbøjede ånd og opleve det knuste hjerte. Han er dig nær, skønt ej, du kan se, Jesus, din trofaste ven. Og se jer med jer alle dage ind til verdens ende. Det er ikke sikkert, at vi føler det på den måde. Og jeg kom til at tænke på noget, der står i andagsbogen, Et er nødvendigt, som mange af jer sikkert kender. Det er sådan, at hvis man har brugt den nogle år, så kan man måske huske nogle andagsstykker eller dele, der er uden af, eller ligesom vide, at det er det, der står til den eller den dag. Og det stykke, jeg tænker på her, der står der, den, der følger mig, skal aldrig vandre i mørket. Og til det andagsstykke skriver nissen, der er stor forskel på, hvad vi lægger ind i Guds ord, og hvad det i virkeligheden siger. Jesus har aldrig sagt, at det ikke skal blive mørkt for en kristen. Og så siger han også, kan du i evigheden se tilbage på dit kristenliv, vil du forstå, at ikke en eneste af de få eller mange dage blev levet i mørke. Hvordan skulle de kunne de, når du i troen var forenet med ham, som er livets lys? Ikke nogen dag var uden Guds sammenhæng og overblik. Han gik ved din side og så og kendte alt. Derfor vandrede du altid i lyset. Amen. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Og lad os med apostlen tilønske hinanden, hvor Herres Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen.